Vidste du, at der er nok energi i din krop, potentiel energi, til at oplyse hele den her bygning fra starten en hel uge? Dit blod cirkulerer gennem kroppen hver 33. sekund og bevæger sig gennem flere kilometers kanaler i kroppen. Prøv lige at tænke over det. I hver 33. sekund optager den alt maden og bringer den alle affaldsstoffer ud i samme omgang. Der er 11 millioner kilowatt per kilo i timen af potentiel energi, der ligger i atomernes elektroner i kroppen. Og så er der frækheden til at sige, at det er bare mig. Tænk på nervesystemet, centralnervesystemet. Men det vil selv få den supercomputer til at ligne det rene legetøj. Jeg tror, der er uendeligt potentiale gemt i dig. Stil dig selv det spørgsmål. Hvilken del af dit liv, du ønsker at forbedre? Hvad for nogle vaner, der holder dig tilbage? Du bliver nødt til at behandle dig selv godt og respektere dig selv. Du er den eneste, der kan ændre dit eget liv. Og gør op med dig selv, at du vil foretage den ændring. Nu her. Start med at tale omkring de ændringer, du ønsker, der skal ske. Hvorfor vil du fortsætte med at foretage ting og sager, som ikke gavner dig? Du bliver nødt til at stille dig selv det spørgsmål. Gavner min nuværende overbevisning mig? Og hvis de ikke gavner dig, så forandrer det. Hvordan ændrer du det? Start med at skrive situationen ned, som du ønsker at ændre. Og still dig selv derefter spørgsmål. Hvad er modpolen til situationen? Altså det positive. Og skriv det ned. Brænd det negativt. Og bliv ved med at læse det positive situation igen og igen og igen. Måske 100 gange om dagen. Du vil sikkert sige, at det vil ikke ændre noget. Og det vil det heller ikke på kort sigt. Men hvis du bliver ved med at sige det igen og igen, så vil du til sidst tro på det. Og som William James sagde, tro og din tro vil skabe din egen virkelighed.